Ja, så er 2016 ved at være færdig. Vi vil gerne sige tusind tak for et fuldstændig fantastisk år, hvor vi har oplevet alt muligt. Fantastiske forløb, hvor børn og unge er kommet ud af fritidslivet, børn og unge kommer tilbage i skole og uddannelse, og masser er kommet i beskæftigelse. Vi har mødt masser af nye mennesker i idrætsprojektet, fået masser af nye samarbejdspartnere. Det har været et fuldstændig fantastisk år, og vi glæder os rigtig meget til det næste. Tak for et rigtig godt 2016. Glædelig jul og et godt nytår. Vi glæder os til at se jer i 2017 til endnu et fremragende år. Ha' det rigtig godt så længe. Wow!